Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Af og til, så har vi brug for at kan markere vores tøj. Børnehave, efterskole, sommerlejr, plejehjem. Der er mange tidspunkter, hvor det er rart at vide, hvad der er dit og mit. Så vi har et fint navnemarkeringssæt, som man kan lave de her bånd og stryge i sit tøj. Det, der er fint her, det er, at der er nogle små skabeloner med bogstaver her. Og så er der den her kuglepen, som så er fixeret og vaskbar, når det er, båndet er strøget i tøjet. Det jeg gør, det er, at jeg bruger skabelonerne og lægger hen over båndet. Båndet har en ret side og en vrang side. Vrangsiden er meget blank, og det er der limen er, så der skal vi ikke skrive. Og så bruger jeg skabelonerne. Og for at udnytte båndet bedst, så starter jeg med det sidste bogstav i navnet. Så nu vil jeg skrive Stoffersy, og så lægger jeg simpelthen skabelonen på og kører kuglepennen ned igennem. Og på den måde her, så får vi altså nogle tydelige bogstaver. Som det står klart og tydeligt og meget enkelt, og heller ikke så nogle store, fede tusstreger kommer der. Sådan der, så har jeg skrevet navnet, og så klipper jeg af, så jeg har brugt mindst mulig bånd. I pakken, når man køber det, ligger der 3 meter af det her bomuldsbånd, og nu har vi altså navnet på retsiden, og den blanke vrangside af her limen er. Det vil jeg så gerne have strøget ind i denne her t-shirt. Og egentlig så er der mange, der siger, jamen det skal da sidde heroppe i nakken. Men hvorfor skal det nu også se? Det er måske heroppe, man kan mærke sådan nogle ting, der kan sidde og genere. Jeg er i hvert fald selv tit træt af vaskemærker. Så jeg vælger at sætte det hernede i bunden af blusen. Og så lægger jeg lige et strygestykke over. Og det er simpelthen for at beskytte det tøj, vi stryger i. Sæt strygejernet på det, som tøjet kan tåle, men minimum 2 prikker for, at limen kan aktiveres. Og så er det cirka 10 sekunder, vi stryger med sådan et fast pres. Vær sikker på at dække hele båndet. Og cirka 10 sekunder. Og så sidder båndet nu fast i tøjet. Varmen fixerer blækket på kuglepennen, så det bliver stående, når tøjet bliver vasket. Hvis det som her er et meget strækbart materiale, så kan man gå ind lige og give et par sting lige sy i hver ende, så den ligesom er placeret her. Men det er også en anden fordel i at sætte det hernede i bunden af tøjet, hvor der ikke bliver rykket så meget, som der ville skulle gøres heroppe i en hals. Her vil det næsten være dødstømt at sætte noget på, der fixerer heroppe. Så det kan bruges, om det er på sengetøj, eller det er på bukser, eller bluser, eller kjoler. Så kan man simpelthen stryge ind, så længe stoffet kan tåle de her 2 prikker på varmen. Så en fin og enkel måde, så det ser pænt ud, og du nemt kan finde din trøje hen i idrætshallens kasse igen. Jeg tror, mange af jer kan huske den kasse. Så er det i hvert fald en god måde at få markeret sit tøj på. Den findes i den røde, og den sorte og den blå farve, så der er lidt for enhver smag. God fornøjelse.